Klarup Caravan er Nordjyllands førende camping- og fritidscenter. I vores 4.000 kvadratmeter butik i Klarup, øst for Aalborg, finder du et altid imødekommende og venligt personale, der står klar til at rådgive og hjælpe dig med alt inden for camping og fritid. I butikken finder du vores store udstilling af både nye og brugte campingvogne og campingmøbler. Her kan du gå på udkig, se og teste det, du søger i lige netop din drømmevogn. På første sal i butikken finder du vores store showroom af telte, hvor vi altid står klar med den nyeste udstilling af Isabella Forteltet. I butikken finder du også alt inden for tilbehør og udstyr til camping og fritid. Vi forhandler af Adria campingvogne, som sidder på 40% af markedet i Danmark. Og så har vi selvfølgelig vores eget topmoderne serviceværksted, hvor vores kompetente teknikere altid står klar til at servicere din campingvogn. Vi ser frem til at byde jer velkommen indenfor i vores tidssvarende butik på Jørgens Mindevej 22 i Klarup. Du er mere end velkommen til at besøge os på vores hjemmeside klarupcaravan.dk. Her kan du se hele udvalget af nye og brugte campingvogne samt åbningstider. Vi ses hos Klarup Caravan.